Gravy. Hey, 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 hey. Gravy train, nature boy, Ric Flair, pop shit. Think I'm Randy Savage when I hit you with that drop kick. Så er vi på vej ned til gaten. Vi har stadig rigtig, rigtig lang tid før vores fly lander. Jeg har ikke introduceret videoen med jer. Jeg tror, vi skal gøre det. Introducere videoen. Så jeg bare, så er vi på vej i gaten. Men vi er på vej ned til vores gate nu. Vi er på vej til Berlin sammen med min bror. Første gang, vi er ude at rejse sammen alene i hvert fald. Med pisse i bukserne. Men ja, vi skal være her fra i dag den 7. til den 11. Så er et par dage i Berlin med hygge, shopping, lidt træ. Hvad? Nå, det er en 8. dag. Vi skal være fra en 8. til den efter. Og det er egentlig bare det. Ikke noget specielt. Det var bare sådan en hyggetur, vi lige tænkte på at tage afsted for et par måneder siden, da vi købte den. Og nu er vi så afsted. Så læn jer tilbage og nyd videoen, som er allerede i gang. Men, ja. Er der noget simpelthen? Jeg har noget hygge. Så er vi næsten inden flyet. Vi går lige på vej ind til flyet. It's right there. Det tager kun en lille time at flyve derhen, så dejligt kort flyvetur. Vi er ikke sulten, spiser lige en hotdog, og så har vi en monster her til at nyde på turen, så en kort flyvetur, og så er vi fandme i Berlin nu. Hop in, walk out, pipe up, clock out, new wrist, watch out, little bitch that's a knockout. Hop in, walk out, pipe up, clock out, new wrist, watch out, little bitch that's a knockout. Hop in, walk out, pipe up. Clock out, new wrist, watch out. Little bitch, that's a knockout. Nu er på vej ned for at finde vores bus. Det er meget varmt. Jeg tror, det er noget, der ligner 24 grader lige nu eller sådan noget. Men vi skal nok finde bus, så skal vi hen til hotellet. Lige lægge vores ting, pakke dem hurtigt i rygsæk, og så er det bare ud i byen at finde noget mad. Hvor vi har egentlig ikke spist i noget tid. Sidst vi fik en fransk hotdog. Og det er ved at være noget tid siden. Så folk, der måske har fulgt med i noget tid nu, kan måske huske den første lille videoserie, der var i Berlin sammen med Sonja. Det er ved at være noget tid siden. Det var i mellem nytår 2016 og 17. Er det rigtigt, Mathis? Er det rigtigt, hvad jeg siger? Ja. Så det har været noget tid siden cirka halvandet år, så det er sjovt at være igen. Nu har jeg ikke været her, mens det har været sådan varmt. Så sidst jeg var her, der stod jeg i kæmpe coat og frakker, og havde det rigtig koldt. Da vi var ude at se Eastside Gallery, så er jeg, der tror jeg, det var minus 7 grader, og det var meget vind, så jeg tror, det føltes som noget af minus 12 grader. Fuldstændig ulideligt at gå og filme i, fuldstændig ulideligt at være ude i, så den gang, så får vi det omvendte. Det er lavet 24-27 grader alle dagene. Så den anden gang, der går vi rundt og sveder i stedet for. Men det tænker jeg også er lidt smule rar. Hvad er der sket, Mathis? Hvordan kan man forklare? Den bus, vi skulle med, på grund af noget vejarbejde eller sådan noget, så er busstoppestedet rykket, så vi skal tilbage til, hvor vi var før. Ja, og have den samme bus. Ja, have den samme bus. Ja. Når vi kommer på bussen, den havde et eller andet sjovt tysk ord. Og i stedet for den navnet på bussen op foran, så vi var ikke helt sikre. Men vi lukker for at tjekke, og så var det den, og det var fandme heldigt. Ellers skulle vi faktisk have stået i en halv time eller sådan noget og ventet på den næste. Så nu er vi på vej. Nu er det bare en 12-13 minutter, tror jeg, så er vi ved hotellet. Og skal vi virkelig have noget at spise, fordi vi er virkelig ved at blive sultne. Så ellers er vi ikke helt sikre på, hvad vi skal lave i dag. Vi har ikke rigtig noget planer, så det bliver bare nok noget shopping og spise. Det Kristi Himmelfartsdag, torsdag, og meget lukket, fandt vi ud af. Hvilket egentlig også er helt fint, så kan vi tage ud til Eastside Gallery og nogle andre ting, som ikke rigtig har en åbningstid. Så. We here, boys. And girls. No sexism here. Respect women. Respect women. Vi kan faktisk ikke tjene ind endnu. Det er først kl. 14. Igen, klokken er 12 nu. Så vi skal bare lige lægge vores bagage. Så skal vi afsted. Ud i byen. Ud af en mor. Finder vi også med det. Godt. Jeg har glemt min telefon på bussen, så den
idiot jeg er, når jeg sidder sådan her. Så lægger jeg også min telefon her, fordi jeg synes, den falder ned, hvis jeg lægger den andre steder. Så jeg har lagt den der, og så har vi sagt, vi skulle af, og så har jeg bare gået for mine ting. Men buschaufføren har den. Han giver den til den næste buschauffør, og han siger cirka samme sted omkring en time. Så jeg ved ikke helt, om vi skal finde noget at spise, og så løbe tilbage, eller hvad vi skal gøre. Det må vi lige finde ud af. Men samme stop omkring en time. Så må jeg bare lige tjekke dem, der kommer. Og så, men det føder jeg, de har min telefon. Det er UB. Det er fandme typisk. Nå. Men det er godt, jeg har den, i stedet for den er væk, i hvert fald. Så det er altså. Nu skal vi have noget at spise, og så går vi over og tjekker det. Check in with you later. Fuck. Vi fik jo fat i buschaufføren. Jeg ved ikke, om I kan høre, der er meget, meget biler foran mig. Vi fik fat i buschaufføren. Så nu sidder vi egentlig og venter på bussen. Det er nok ikke den, der kommer nu, men nu prøver vi lige at se, om det er den. Er den, der kommer der? Det er ikke den, der kommer der. Nu prøver vi lige at se, for at være sikre, om det ikke er den, der kommer nu. Men ellers går der lige 20 minutter, før den næste kommer. Det skulle så også gerne være den. Så dårlig start, men ja, vi skal nok komme ud. Og vejret er dejligt. Ja. Så det vi fandt ud af, det var, at telefonen faktisk kom på den anden side vejen. Så det betyder, at nu har vi ventet cirka 2 timer. Altså en time længere, end den time, vi allerede skulle vente. Det jeg håber på nu, det er det næste. Vi regner cirka ud, hvor lang tid det tager at køre ruten. For at sidde og lave analytics på hele lortet. Det tog cirka en time. Den vej 20 minutters pause den her vej. Vi så gætter på, at det tager cirka samme vej den anden vej. Der er cirka samme stop. Samme antal stop. Så det er det, vi håber på. Vi har nummer på bussen. 8617. Så det er noget, vi kigger efter, når bussen kommer. Om det står på siden af den. Jeg har så spurgt alle, jeg har set for at være sikker. Men hvis det står 8617, så skulle den meget gerne være ombord. Meget gerne. Gør det, hvem der fik sin telefon tilbage? Efter 2 timers ventetid. Han var super rar, og det hele kørte. Jeg fik en telefon igen. Nu kan vi endelig komme i gang med det, vi skal. Vi regner med at bruge dagen på shopping og noget mad. Stille og roligt hygge, ikke noget specielt. Morgen skal vi op og træne. Det bliver fedt. Forhåbentlig et rigtig fedt edit. Eller sådan noget andet spændende. Så se frem til det, og så håber jeg, at I nyder videre. Og så nyd resten af videoen, for jeg kommer nødt til at nyde resten af dagen en lille smule bedre nu. Vi er lige i Netto. Old school Netto. For at finde noget dessert, noget sodavand og sådan noget til i aften. Efter vi ved at spise, hvor vi bare skal hygge med noget film og sådan noget. Så. Ja, det er hyggeligt bare med. Har fint. Jeg drikker nogen med Mathias' venner. Så skal vi vende til at check ind. Og så giver vi lige en lidt speciel rumtur. Lad os holde, hvad Kjeldgaard. Er I klar til en fucking rumtur? Godt. Det her er the living room, men jeg har sengen. Det er også the dining room. Det er her, hvor vi diner. Vi har noget cola, vi har noget latte cappuccino. Så har vi den her. 10k. Nej, den er kostet. Den er det der, hvor Mathias skal sove. Jeg tager selvfølgelig sengen. Nej. Så er der den nye Apple iPhone. Det er fandme dumt. Okay, vi tager det rigtigt i stedet. Jeg kan godt lide, at man kan sådan lukke så meget. Okay. Og man kan lukke okay, den. Men der er faktisk et toilet. Det er smart. Det var egentlig det. Vi bor på 7. etage. Heldigvis er der elevator. Det er jo selvfølgelig det, vi skal bruge de næste 3 nætter. 2-3 nætter. Så ja. I får sgu nok ikke så meget mere at se, end det her. Så håber jeg nød. Så skal vi stadig til aftensmad. Vi har lige ligget og slappet lidt af. Vi tager lige begge to taget bad, fordi vi var svedige. Lad os sige det på den måde. Det har været sådan 25 grader hele dagen, og det har bare bagt. Der har ikke været en sky på himmel. Det har været dejligt, men også rigtig, rigtig varmt. Nu skal vi ned til et sted, der hedder Dolores, som er den tyske version af Chipotle, I guess. Det er bare tacos, tortillas, tajos og
nachos og narcos og alle de der ting. Som noget mexicansk, og så bagefter skal vi have sådan en bowlinghal, hvor der er bowling og nogle andre ting. Og bare hygges der, og så tager vi en bag til hotellet, og tror jeg går i seng på det tidspunkt, da vi har været op siden klokken 5 i morges. Så ja, vi ses dernede. Så Mathias, han har aldrig nogensinde købt en burrito før. Han har kun lavet det hjemme. Så det får lige hans første reaktion. Det var fandme også meget brød, du fik her. Foran Mathias lige nu, så han skal have 9 kegler eller en strike. Det er ret sindssyg musik, der spiller han lige nu.